Hej, Filippe. Hej. Mar Therese. Er du italiener? Ja, min okay. Far er halv italiener, så jeg kommer. Taler du italiensk? En lille smule. Nå, kan vi lige få en prøve på det? Mi chiamo Filippe. Okay. Det betyder, jeg hedder Filippe. Nå, stærkt. Okay. Filippe, hvad hedder det? Du er kommet til Hillerød fra en anden klub, ikke? Er det ikke sådan? Jo, det er rigtigt. Fra Helsingør. Okay. Som du spillede i nu, hvor lang tid? 3,5 år. 3,5 år? Ja. Og hvor lang tid spillede jeg i Hillerød? Halvandet år. Halvandet år? Ja. Okay. Der har jeg, jo hørt nogle rygter om, fordi nu kendte jeg ikke dengang, du spillede i Helsingør, at du var vandt top 12 som pusling. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Okay. Og så har du vundet top 12 på gange siden, eller hvad? Nej. Ikke siden? Nej. Okay. Men det er måske et stort mål, eller hvad? Ja. Okay. Du skal starte du er startet i eliteklassen i Hillerød. Hvordan har det været at starte op i sådan en ny skole og med træning på skema og fysisk træning? Altså, det er rigtig fedt. Man får morgentræning 3 gange om ugen og ekstra bordtennistræning, når jeg alligevel er heroppe i Hillerød. Okay. Så det er perfekt. Så den skal have fuld gas de næste 3 år i folkeskolen? Det skal den. Hvad med de nye klassekammerater? Er de flinke og rare? Ja, de er meget søde. Vi har allerede et godt sammenhold i klassen, så... Okay. Nå, jamen, hvad kunne du tænke? Nu skal du så tænke en hel masse, plus også om morgenen også her. Hvad kunne du tænke, at det blev til bare i denne her sæson? Altså, har du noget mål for denne her sæson? Jeg har ikke noget fast mål endnu, men jeg tænker, at kval top 12 plads vil godt. Yes. I drenge? Ja. Ja, for du er blevet første års dreng nu? Ja. Ja, okay. Der er også drengedivisionsholdet. Der er jo mange, der har store forventninger til... Nej, undskyld, du skal spille juniordivisionsholdet i år? Ja. Ja, perfekt. Du har fået... Hvad er jeres mål der, tror du? Det ved jeg ikke helt. Jeg kender ikke så godt spillerne, vi skal spille imod. Okay. Du skal jo også bare tænke på at spille godt og udvikle dig. Okay. Perfekt. Jamen, det var sådan set det hele, Filippe. Fornøjelse at se dig igen. I lige måde. Jeg håber snart, du kommer op og tester mig lidt til træning. Du er tæt på jo, desværre. Men du må snart have en sejr ind i hus. Det er godt.